Resultatmæssigt var det en fin midterunde for både AaB og Lyngby, men når man lige kigger ned over advarsler og karantæner, så ser det skidt ud for gæsterne fra Lyngby, der skal til Aalborg uden et par af deres profiler. Hvad kan det komme til at betyde? Martin Ørnskov er sådan lidt en grå eminence. Sådan har det jo egentlig været i hans karriere. Han fylder enormt meget spillemæssigt og taktisk, men er ikke en, der stråler, så vi andre nødvendigvis altid får så meget øje på ham. Han er vigtig for dem. Og Jeppe Kær, må vi bare sige, en evig kilde til uro. Jeg har snakket med flere forsvarsspillere, også nu pensionerede, som jeg arbejder med til daglig, som siger, at spille mod en type som ham, der hele tiden løber dybt, rammer dig, hvor du er lidt ude af balance osv. Det er ubehageligt. Han er ikke med, og dermed er der en stor del af Lyngbys brød, der ligesom er taget ud af kampen her. Men jeg har bare en idé om, når Lyngby kommer, de kan godt kvæle kampen. Det har de for vane. David Nielsen kan læse de her kampe helt suverænt. AaB rutter heller ikke med scoringerne, så jeg tror ikke, det bliver ikke noget mål. Festfyrværkeri i Aalborg. Nej, jeg har også kigget på, at det bliver en kamp uden alt for mange mål. Jeg har haft held med at spille de der under 2,5 mål i Lyngby-kampe i mange uger efterhånden, fordi de får altså lukket godt ned. Så er det det, vi holder på? Under 2,5 mål? Hvad siger du til det? Ja, jeg er med på den der. Jeg gør det i hvert fald. Og så til gengæld, så Emil, du havde god fidus til Lyngby i Aarhus. Har du også fidus til dem op i Aalborg? Ja, men jeg kunne lidt over i en anden båd her, må jeg sige. Altså efter 2-0-1 hjemmebanenederlag, så var Lyngby tilbage i vanlig form, da de vandt 1-0 i Aarhus. Så har en fantastisk udbanestatistik, snitter omkring 1,8 på udebane, hvilket er helt exceptionelt for et oprykkerhold. AaB gik kriseramt ind i et svært program, men fik uafgjort i Haderslev. Og det er jo ikke noget, der ikke er sket siden august, at AaB har vundet to kampe, eller er ubesejret to kampe i træk. Jeg tror, at Lyngby de får point i den her kamp, trods fraværet af Ørnskov og Kær. Og jeg vil også sige, hvis jeg skal bakke dit op, jeg synes faktisk også, at oddsætterne har gjort AaB til lidt for store favoritter. Jeg synes, der er rigtig god værdi i spillende halvgardagen kryds 2, at Lyngby får noget med hjem til hovedstaden. AaB Lyngby er altså to år, som kom fint ud af midtugen, men som sagt siger, der mangler et par profiler, men det betyder ikke noget. For dit spiller vi AaB Lyngby.